Nej. Jamen, så er vi hjemme hos Chili Natasha fra Lyngby. Hvad synes du? Hvor går du? Nu har vi jo set alle de andre videoer, som vi er blevet ret imponeret over. Og hvor tror du, vi bevæger os hen i dag? Natasha, til Chilis mening. Der er jo den her rigtig stærke fætter her. Og så er der den i midten. Og så er der den milde. De milde. Er du sikker på, de er milde? Ja. Ja. Men det du siger, det spiser onkel også. Ja, okay. Og du har taget onkels trøje på. Vi starter med den milde. Jamen starter vi, når vi ikke at spise flere. Skal vi... Ja, pigerne skal have det mildeste. Det giver lidt derovre. Hvad tager du for en? Så tager den her. Og hvad for en skal onkel tage? I midten? Ja. Den der? Så sidder du bare for et peber. Hvide? Jamen, ligesom Chili Natasha, hun skyller jo altid frugten først, ikke? Sådan. Det er en gang frugt. Det er en frugt. Og så skulle onkel have den her. Yes. Den skylder vi også. Den er 10 gange mildere end den Bubber kunne klare stik. Er det rigtigt? Jeg er ikke Jeg er onkel. Og er ikke noget med, at vi skal have nogle glas til det andet der? Jamen, glas? Hvad mener du med glas? Jeg har set, ja, så snuser det lige til frugten. Okay. Er den, hvad synes du? Skal vi skåle? Yes. Skål. Ned med den. Og den skal typisk op. Ind med frugten. Ej. Mm. Mm. Man kan godt det begynder at brænde lidt, ikke? Nu har jeg slugt min, du må ikke tørre dig op øjnene. Hvad synes du? Jo. Det begynder at varme lidt alligevel. Altså, jeg troede, det brænder i munden, men okay, så... jeg troede, det var værre. Ej, den var ikke så slummet. Det der, det brænder i hvert fald i munden. Det brænder. Brænder det ikke i munden på dig? Nej. Jamen, jeg synes, det smager meget godt. Mm.